Leif, du er jo en af landets bedste spændingsforfattere og har skrevet utrolig mange bøger om Rusland. Og også den seneste, hvor det var to bøger, hvor den seneste er Forræderens børn. Men det er det samme persongalleri som et Djævlen i hullet. Hvad er det, der gør, at læserne drages til det her Rusland igen og igen? Det ved jeg ikke rigtigt, men det er måske det samme, som der drager mig og har gjort det, lige siden jeg kom derover første gang i marts 1970. Det er et mystisk land, der alligevel er tæt på os, som har så mange dybder og er så anderledes på mange måder, har en utrolig tragisk, grum og blodig historie, som hele tiden, hvor vi tror, de skal være vores venner, så bliver de vores modstandere igen. Og derfor det har, for mig har det været en rig kilde til inspiration, og da jeg på mange måder stadigvæk ikke forstår det, så vil det stadigvæk være et mysterium, som skal dirkes op, og det synes jeg er spændende. For det, man forstår umiddelbart, er jo ikke så spændende som det, man ikke forstår. Plus, altså jeg skriver om det, jeg ved noget om, og det, der interesserer mig, der foregår uden for de her vinduer, og ikke hvad der foregår i min ikke særlig interessante navle. Og da jeg arbejder som journalist og været der som privatperson og som forfatter, så er det et land, der har givet mig utroligt meget litterært råstof til mine efterhånden 7 eller 8 romaner, der er lagt derovre. Ja, jeg tænker også, at det har jo ændret sig over alle de år, hvor du har skrevet, at det startede med at være Sovjetunionen og KGB, og nu er det jo et nyt Rusland i virkeligheden. Meget, og når jeg nu sådan pludselig kan se tilbage på det, fordi jeg er nået den alder, jeg har, så er det ligesom 2 klumper. Jeg har skrevet 3 romaner, Den russiske sangerinde, Den sidste spion og Den troskyldige russer, som egentlig begynder i Sovjetunionens solfaldstid, hvor det langsomt eroderer væk. Så er vi over murens fald og slutter med Den troskyldige russer, hvor det hele er brudt sammen, og noget nyt ikke er kommet. Så er sådan en roman i midten, der hedder Den ukendte hustru, der foregår der, hvor man tror, der kommer demokrati, men der er også en masse røverkapitalisme, og der er virkelig kaos og meget kriminalitet og korruption under salig Boris Jeltsin. Og så tror jeg nu efterhånden, så er der så måske 3 romaner, som foregår i det, vi kunne kalde Putins Rusland, Patriarkens hændelige død, Djævlen i hullet og Forræderens børn. Og så ja, på en eller anden måde har jeg fulgt den der sovjets sammenbrud eller implodering, hvad man nu skal kalde det. Altså landet, der byggede på blod og skeletter, forsvandt jo nærmest med en klynken ud i historien, hvilket jeg personligt mener, at det er det største, der er sket i min levetid, sådan historisk set, fordi det imperiums opløsning betød, at verden ændrede sig radikalt. Alt, hvad vi har set lige siden, det synes jeg et eller andet sted er en konsekvens af at det land forsvandt. Hele balancen blev rykket. Ja, altså, kolde krig sluttede, der kom noget andet igen, som vi måske ikke engang har et navn på endnu. Og jeg kan stadigvæk huske, at der var en eller anden, der sagde til mig, da Sovjet brød sammen, "Nå, Leif, nu har du ikke mere at skrive om." Jeg sagde, "Jo, jeg vil have masser at skrive om, og man kan jo bare kigge ud af vinduet, så ved man, hvor meget det stadigvæk er at skrive om inden for min genre." Det er næsten bare blevet endnu mere spændende. Det er blevet mere komplekst i hvert fald, eller kompliceret, må man sige. Det er ikke så sort-hvidt, som det var engang, selvom det har det måske aldrig i virkeligheden været. Mm. Jeg tænkte på, om du ville læse et afsnit op fra Forræderens børn. Ja, meget gerne. Det er min hovedperson Leila, som ejer en campingplads i min barndomsby Bogense. Og hun er ikke nogen lykkelig kvinde. Og det eneste, der holder hende op lidt, er, at hun kan godt lide lyrik. Og det kan jeg faktisk også godt. Som så ofte før havde jeg fundet trøst i poesien. Anders mente, at mit forhold til digtere var som religiøse menneskers forhold til deres Gud. Måske. Der var en nat, hvor vi havde elsket dejligt, og Anders sov ved siden af mig. Jeg blev pludselig og uden grund grebet af en frygtelig sørgmodighed og vidste ikke, hvorfor jeg var i live. Jeg stod op og åbnede Morten Nielsens samlede digte og læste følgende linjer om livet. Du har bragt mig for lidt, så visker der angst, ufyldbyrdet, forladt, står din skæbne tilbage, hvis du går nu i nat. Du skal vokse og blomstre og sætte dine frø. Du er endnu for ringe til at dø. Jeg var begyndt at græde over de spildte muligheder og al den uforløste vrede, som havde fyldt mig alt for mange år. Tak.
Hvad synes du selv, det siger om sprogofficeren Leila, at hun er sådan en lyriklæser? Jamen, jeg måske har Anders, hendes mand eller kæreste, ret i, at, det, at hun finder ligesom, nogle mennesker søger Gud, og hun søger altså en eller anden forståelse af livet i lyrik, ikke? Og det er det, lyrik også kan, ikke? At man jo ikke umiddelbart altid kan afkode linjerne. Nu er Morten Nielsen meget nemmere afkode i forhold til nogle af de moderne lyrikere. Men et eller andet sted for mig, hendes krykke og hendes trøst i det ikke særlig lykkelige liv, hun lever i de to romaner, hvor hun spiller en væsentlig rolle. Og når jeg skaber nogle figurer, fordi jeg bruger meget virkeligheden som research, og det skal helst foregå i et plausibelt univers, men personerne finder jeg selv på, og så skal de jo udstyres med forskellige karaktertræk. Og der er et af dem, som jeg synes var interessant ved hende, det var, at hun godt kan lide moderne lyrik. Og det er selvfølgelig, fordi det kan jeg også godt, så bruger jeg bare mig selv. Men også fordi, der er mange mennesker, som tror, at så er en sprogofficer eller en officer i det hele taget. De kan ikke tænke på andet end krudt og kugler, men sådan er vi mennesker jo ikke. Vi er jo alle sammen mangefacetterede, og ikke nødvendigvis er du jo en, der ikke læser bøger, selvom du er soldat. Nej, det giver i hvert fald noget en anden dimension til hende, som er ret spændende. Jeg tror ikke, jeg nogensinde har læst en spændingsroman med en så lyriklæsende hovedperson. Nej, men der var jo også nogle af de mere konservative anmeldere, og det synes det var for meget, ikke? Men de kan meget ofte, er der i hvert fald nogle af dem, der ikke synes, det er spænding nok, men altså, det er ikke ligesom min første prioritet, at det skal være spænding. Altså mine bøger er det, der hedder karakterdrevne. Det, der interesserer mig, af personerne. Men så lærte jeg fra min allerførste roman, Uheldige Alliancer, tilbage i 1984. Og da jeg skrev den, havde jeg skrevet masser af andet, der aldrig var udkommet på det her nogle få digte. Der fandt jeg ligesom ud af, at den her måde at skrive på, hvor man har en motor, en spændingsmotor, der driver historien, den passede glimrende til mig og mit journalistiske temperament, og den afholdt mig fra at kaste mig ud i modernistiske eksperimenter. Jeg kunne skrive om verden, og om mennesker, der bevæger sig i den verden, som jeg kender til, eller som jeg kan undersøge. Og som et gammeldags ord, så fandt jeg min forfatterstemme. Og jeg har aldrig set mig tilbage, altså. Jeg har gjort det lige siden. Og det har virket. Jeg tror, at vi er oppe på 25 bøger. Eller noget indstil, ja, jeg tror, der er ja, 23 måske, og så et par faktabøger også. Ikke? Ja, hvis du skulle fremhæve en, der var rigtig spændende at skrive, hvad skulle det så være for en? Altså et eller andet sted synes jeg, at de alle sammen har været meget spændende at skrive, også fordi den måde, jeg skriver på, det er, at nogle forfatter har et plot, når de går i gang. Det har jeg ikke. Jeg aner ikke fjernest om, hvad der skal foregå. Jeg har en person, som nogle gange er hovedperson, men også en biperson, der kan fører mig frem til hovedpersonen. Og så ved jeg ikke, hvad der skal foregå. Så skrider det frem, og det er ikke sådan, jeg skriver i blinde vel. Jeg tænker, jeg rejser, jeg researcher, men langsomt. Og derfor er det spændende, fordi jeg ved faktisk ikke, hvor kommer vi hen. Men hvis du spørger om, hvilken bog jeg har synes, jeg virkelig har haft en kæmpe fornøjelse med at skrive, så er det en historisk roman, der hedder Min brors vogter, som foregår under den spanske borgerkrig fra 36 til 39 i Spanien, og i Stalins Sovjetunionen. Og jeg kan stadigvæk huske, at jeg glæder mig hver eneste morgen til at sætte mig ind til skrivebordet og skrive. Og jeg ved også, min kone har flere gange sagt, at den var du altså virkelig glad for at skrive. Det var en helt igennem en fornøjelse. Og der skete ikke det, der jo ofte sker med de andre bøger, at man så går i stå eller skriver sig selv op i et hjørne og ikke rigtig kan komme ud af det igen. Den her, den kørte bare, og det var en fornøjelse. Altså. Også fordi det er noget, jeg har beskæftiget. Den spanske borgerkrig har interesseret mig, siden jeg var 17 år, ikke? Og Stalins Sovjetunion er klart, det interesserer alle, der har været haft noget som helst med Sovjet og Rusland at gøre, fordi han var et monster, ikke? Men jo satte et fingeraftryk, som man ser den dag i dag. Så det var spændende at researche, og det var spændende at skrive, og det var spændende at researche, hvordan så Moskva ud i 7-38, der var terrorprocesserne. Det var spændende at undersøge Spanien, hvordan kom man fra A til B, skrive om en tid, hvor der ikke var noget, der hed mobiltelefon, og hvor alt var besværligt, hvor ikke man havde oplysninger hele tiden. Og i dag lever vi jo en tilværelse, hvor alt er øjeblikkeligt, og her nu kan du få alt at vide. Og det er faktisk ret nyt, at mennesket har det på den måde. Da jeg var korrespondent i Moskva i 80'erne,
Det første, de spurgte om på Danmarks Radio, altså på Radioavisen og TV-avisen, som jeg talte med hver morgen, de startede altid med at spørge, hvordan er vejret i Moskva? I dag kan de jo bare gå ind på en app, så ved de jo det, ikke? Så det var spændende og sjovt at skrive om en tid, hvor alt det her moderne ikke var der. Hvor det var væk. Ja. Men du skriver jo også noveller. Ja. Jeg har været meget optaget af denne her i nogle dage, ja, som er den seneste udgivende. Tag ikke imod en pølse i Moskva. Ja. En meget sjov titel. Men den handler jo ikke kun om Moskva. Nej, nej. Men alligevel så er det den på forsiden. Men jeg greb meget fat i, at det også handler om steder som Japan og USA. Ja. Hvad betyder USA for dig? Ja, USA betyder meget. Det var det første land, jeg kom til. Altså første udland. Jeg kom derover som 17-årig i 1967 som udvekslingsstudent. Og jeg kom direkte fra Fyn til USA. Jeg har aldrig været i udlandet før. Så det var noget af et kulturchok og sammenstød, som betød utrolig meget for mig. Og derfor jeg har jeg været der mange gange siden, og også arbejdet som journalist og rejst der. Og jeg har skrevet en rejsebog fra Amerika. Så jeg holder meget af at rejse i Amerika, fordi det er jo i forhold til at rejse i Rusland ufatteligt let og nemt at rejse i Amerika. Jeg kan godt lide mange amerikanere, og jeg synes, det er et spændende land. Også der betød meget for mig. Jeg har skrevet om de lande, jeg har rejst i og været i, altså Spanien, USA, Japan, Balkan og Rusland, Sovjetunionen, og så selvfølgelig Danmark. Altså alle mine personer er jo danske, eller hovedpersoner er danske eller halvdanske, fordi jeg er en dansk forfatter. Ja, og så også altså i de noveller, det jeg har tænkt på, det var, at der var rigtig mange mænd, der var i eksistentiel krise, faktisk. Ja, den der er der, ja. Ja, de har det ikke super godt, de der mænd. Nej, og det kunne jeg pludselig se, det var sådan, der hang sammen, fordi jeg arbejder næsten altid på en eller anden novelle, og så bliver den færdig, og så jeg har sådan på min computer noget, der hedder noveller, og så er der i gang, færdig, og så læst af Ulla, min kone. Ikke? Og når der så er en 10-11 stykker, det passer, så bliver de samlet og udgiver dem. Og den der kunne jeg godt pludselig se, det var meget omkring mænd, der netop var i krise, og det var meget i virkeligheden mænd, der oplevede det, som, hvis man kender den bog, James Cain har skrevet en bog, det hedder Postbud ringer altid to gange. Ikke? At det er mænd, der tror, den hellige gral er velforvaret, men det er den ikke. Fordi så kommer pludselig skæbnen, eller Guds hånd, eller hvad der nu vil kalde det, og så i stedet for måske at udfri dem, straffe dem. Og det er meget den der, synes jeg. Det kan jeg godt se nu bagefter, at det er ikke særlig sympatiske mænd, der optræder. Nej, det var i hvert fald påfaldende, så mange af dem, det gik ikke så godt for. Nej, men det har de fortjent. Ja, de har lidt fortjent, det er rigtigt. Lige nu, der kan jeg forstå, at du skriver på en historisk roman igen. Ja. Ja, det er jeg gået tilbage til den gamle idé, som nu bliver forløst og mangler ikke så forfærdeligt meget, der handler om, at Lenin, den sovjetstatens grundlægger, han var i København en måned i 1910. Først deltog han i 2. internationales kongres, og da den var overstået, så gik han hver dag fra sit beskedne logi på Vesterbrogade 112A og om til den kongelige biblioteks læsesal, som var ret ny, 5-6 år gammel. Altså, Lenin kunne ikke se et bibliotek, uden han gik ind i det. Og der sad han og studerede den danske andelsbevægelse og skrev en afhandling om den. Og han gik jo der hver dag, regnvejr, solskin, så gik han der alene. Og jeg har altid undret mig over, at zarens hemmelige politi, der var ude efter ham, ikke slog ham ihjel, smed ham i Holmens Kanal. Fordi samtidig med, at han var der, der var zarens store lystbåd med 200 mand ombord, lå i Københavns Havn, fordi enkekejserinde Dagmar var her og sådan noget. Og det har altid undret mig. Men det gjorde de ikke. Det jeg gør, jeg lader ham overfalde. Og så bliver han reddet af en ung dansk-amerikaner, som så senere af mange opveje kommer via USA til Petrograd under revolutionsåret 1917 som Lenins bodyguard. Og det er det, romanen hedder. Den hedder Lenins bodyguard. Og overordnet for mig har det også været sådan, at nu har jeg skrevet, som vi talte om, så meget om Rusland og Sovjetunionen, at jeg har haft lyst til at begynde med begyndelsen. Og begyndelsen på dette rejselsregime, det var jo den russiske revolution, eller statskup, som det jo i virkeligheden var, i den derværende tidsregning i oktober, vores tidsregning november 1917, ikke, hvor Lenin tager magten og kaster Rusland ud i en borgerkrig, der koster 17 millioner mennesker livet. Ikke? Ja.
Og det synes jeg. Så har jeg sluttet cirklen, må jeg sige, på en eller anden måde. Og kan ikke lige forestille mig, at jeg skal skrive noget om Rusland lige her nu. Nej, ikke lige nu i hvert fald. Nej. Nej. Her til allersidst, så vil jeg høre, om du kunne have et bog eller et forfatterskab, du gerne vil anbefale andre at dykke med i. Ja, det har jeg flere, fordi i virkeligheden synes jeg, det er et umuligt spørgsmål, fordi det er jo meget afhængigt af ens sted i livet, ens alder. Altså man læser mildest talt ikke det samme som 15-årige som nu. Men hvis der er et forfatterskab, jeg har holdt rigtig meget af, så er det Søren Ulrik Thomsen, den danske lyriker. Både hans digte, som jeg synes er helt vidunderlige og kan holde for evigt, men også hans essay, og i øjeblikket er så ved at læse hans seneste bog, Stor Kongensgade 23, som er sådan en meget personlig essay om hans ankomst til København som 16-årig tilbage i tiden, og så ligesom hvordan han nu er jo den indfødte københavner over alle københavner, men han kommer fra Stevns. Så jeg har fulgt ham hele hans karriere og læst alt, hvad han nogensinde har skrevet. Så ham vil jeg give min varmeste anbefaling. Det er jeg helt enig i. Okay. Tak skal du have, Leif. Velbekomme.